Velkommen til dagens afsnit. Jeg har glædet mig til at spille det her for dig, og det blev optaget tilbage i sommeren 2020 på en varm sommerdag sammen med Christopher Greenford og Andreas Illum. De er rigtige nørder inden for det mørke sind, inden for seriemordere og true crime, altså historisk kriminologi kan vi kalde det. Derfor vil jeg også fraråde, at man hører det i selskab med børn, sarte sjæle eller generelt personer under 15 år, da afsnittet er meget eksplicit. Vi kommer blandt andet ind på pædofili, nekrofili og mord. Rigtig god fornøjelse. Vores første parterapi. Yeah! Hold da op. Er vi nået dertil? Er vi virkelig nået dertil? Vi er nået dertil, Andreas. Der var skønt over indtil videre. Er det derfor, jeg er her? Er det derfor, jeg er her? Wow. Nej, vi skal optage podcast. Er det et påskud for, at jeg skal komme her? Vi skal optage podcast. Altså, jeg vil bare sige, at jeg er skuffet. Ja, det går du glip af frokost for. Okay. Det er helt fint. Jeg vil bare sige, at jeg er skuffet, Christoffer. At du går bag min ryg på den måde. Det synes jeg bare er... Ikke foran fremmede. Velkommen til Indsigt med Cleo. I dag skal vi tale om true crime. Det er nemlig sådan, at jeg i lang tid har haft en underlig fascination af true crime, og jeg har undret mig over, hvordan det kan være, at jeg kan høre om voldsomme, perverse, pædofile seriemordere, og samtidig hænge tøj op og synes, det er så fint. Der er et eller andet ved den der stemning, der er noget ved frygten, der er noget ved afskyen, som vækker noget nydelse i mig. Og det stemmer jo ikke så godt overens med, hvem jeg ellers er. Så jeg har gået og grublet over, hvordan det egentlig kan være, at vi finder det stimulerende og spændende. Og til det, der har jeg Andreas Illum med og Christopher Greenford med. Mm-hmm. De laver den podcast, der hedder På Stribe. Mm-hmm. Og tusind tak, fordi I kunne komme. Tak, fordi I måtte. Jamen, tak fordi I kom ind. Vil I lige først fortælle lidt om, hvordan I fik ideen til at lave den her fantastiske podcast, hvor I laver nogle lange, uddybende biografier af de værste seriemordere i verden? Ja, blandet med lidt kulte og uskyldigt dømt og alt mørket i verden i virkeligheden, ikke? Lige præcis. Jamen, det er jo... det bunder i årelang fascination. Den samme fascination, som du beskriver, den har vi jo haft fra teenageårene. Ja. Og da vi sad og snakkede om skulle vi ikke starte en podcast, så var det mest oplagte emne. Ja. Jeg kunne ikke forestille mig, hvordan at lave den med i hvert fald, hvor det var så oplagt som her. Det giver det føles bare rigtigt. Og så har vi gået larme med idéen, når vi skulle lave et eller andet. Jeg var begyndt at lave noget podcast for mit arbejde. Det er så lidt kedeligt, det er transport og infrastruktur. Okay. Ja, så den prøver jeg ikke at sælge. Den prøver jeg ikke at sælge her. Nej. Og så begyndte vi egentlig bare derudad. Ja. Uden nogen rigtige evner. Og vi skal lige sige, vi var jo ret fascineret af podcast-mediet generelt. Det har vi været i mange år. Altså vi havde faktisk den der følelse af, okay, vi vil gerne lave en podcast. Hvad skal vi lave en podcast om? Og vi havde flere forskellige emner oppe. Men det vi hele tiden kredsede om at vende tilbage til, det var det her mørke univers. True crime, kulte, seriemordere. Alt det uforståelige. Alt det der uforståelige, mystiske, der er ude i verden. Og vi greb i nogle af de podcast, vi selv går og hører, nogle af de amerikanske podcasts, vi hører, og sagde, okay, altså, ikke præcis sådan der, men noget af den stil, noget af det samme, de snakker om, og de afsnit, vi godt kan lide i den og den podcast, sådan der vil vi gerne lave det, og det var altså det var om seriemorderen. Ja. Så det var det, vi startede med. Det var det. Og så også en idé, om vi gerne vil gå lidt mere i dybden, fordi mange af dem, der bliver lidt overfladiske nogle gange. Overfladisk. Det handler meget om, at de skal sidde og fortælle, hvad har du lavet siden sidst. Humoren kan godt fylde for meget også og til overhånd, og så er der mange, der, jeg måske kan se, de der Wikipedia-podcasts, ikke? Ja. Hvor hvis der står en fejl i Wikipedia, så bliver den gentaget i samtlige af de der podcasts. Ja. Og det er jo noget af det, så Andreas og jeg sidder jo faktisk og læser bøgerne. Vi sidder simpelthen til hver seriemorder, altså en seriemorder kan jo godt fylde op til 3 afsnit for os, og det er jo fordi, vi sidder og læser en 500-siders bog for at lave de her 3 gange 45 minutter til en times afsnit. Og det er jo der, hvor jeg bliver rigtig glad. Fordi jeg sidder tit og krummer tær over de her myter, de her misforståelser, som bliver gentaget igen og igen og igen. Nemlig. Hvor jeg har lyst til at ruske i dem og sige, kan jeg ikke lige tage det om, og så giver jeg lige nogle inputs, men det kan man jo ikke rigtig. Nej.
Så det er også derfor, jeg har taget fat i jer, fordi jeg kan fornemme, at I faktisk ved noget om psykologi. Vi gør i hvert fald vores bedste for ikke at virke komplet inkompetente, når vi snakker om psykologi. Jeg tror, det er det niveau, vi er på. Ja. Vi gør vores bedste for, at vi læser. Hvad det, altså, der er jo ikke nogen af os, der er uddannet i psykologi. Jeg er civilingeniør egentlig, og arbejder som gymnasielærer, og Christoffer er jurist, og arbejder som en af de blå lakajer. Så. Så det er ikke, fordi vi har nogen speciel viden. Vi prøver bare at sætte os grundigt ind i tingene. Så det er jo også, altså jeg vil jo gerne for mit vedkommende, det er også en grund til, at vi kom til at snakke til det samme, har måske nogle enkelte ting, jeg selv har gået og kæmpet med i livet, og derfor været interesseret og læse om det. Og så fandt jeg ud af, at hvis du bare går på nettet og netdoktor, og nogle ting er det rigtige, nogle ting bliver lidt overfladiske, men altså så begyndte at finde DSM-5 frem. Og min favoritbog, The Psychopathology of Serial Killing. Ja, nemlig. Det er en fantastisk bog. Den anbefaler du mig. Jeg har fået reserveret den. Jeg skal bare lige hente den. Det Sådan. glæder jeg mig til. Ja, den er virkelig god. Ja. Vil I kort dele først hver især, hvordan I blev fascineret af true crime? Og så kan vi tage det bagefter med, hvorfor I tror, at det kan være på et mere generelt plan, at folk bliver det. Jeg blev fascineret af det, fordi når man læser om de her mennesker, der lever deres, hvad skal vi kalde det, inderste trang og følelser ud i livet faktisk. Det er jo det, de gør. De kan ikke lade være med det, de gør. Og man selv tænker, jamen, og selv har stået i situationer, hvor, hvor kunne jeg godt. Den følelse, det er fascinerende, at andre giver efter for den, når man bremser sig selv. Så det var et modbydeligt lille spejl, du holdt op for dig selv. Ja, faktisk, ja. Så det er det her med impulskontrollen, ikke? Ja, fordi en ting er, at man kan tænke det, men en anden ting er, at man gør det. Faktisk gør det. Det er jo det, der er definerende. At det er fascinerende, at der er nogen, der faktisk gør det. Og skræmmende. Fordi man tænker, okay, men jeg kan godt finde ud af at stoppe mig selv. Ja, præcis. Men det er der nogen, der ikke kan. Hvad vil der ske med mig, hvis jeg ikke stopper mig selv? Ja. Hvad med dig, Christoffer? Jamen altså for mit vedkommende, så tror jeg altid, jeg har været en sær lille dreng, selv for tidligt. Altså, da jeg var yngre, der var jeg meget mere introvert, end jeg er nu. Nu kan man nok kalde mig, jeg er vendt på en tallerken fuldstændig. Og jeg tullede meget rundt for mig selv, med mine forældre, der arbejdede, og de var sådan lidt, det var meget stille og roligt. Jeg boede op i Nordsjælland af. Og så var jeg ned i biblioteket. Fra en ung alder. Så alle bibliotekarerne, de hjalp mig med at finde de der bøger. Jeg tror, de undrede sig en lille smule over, hvor jeg endte med at så tage tingene. Men det startede sådan noget med mytologi, for eksempel. Læse om guderne. Det er godt nok også nogle voldsomme historier fra græske og romerske mytologi og andet der. Og så begyndte jeg at finde ud af, at det her var interessant. Så blev det lidt det overnaturlige. Hekse, trolde, varulve og satanisme og alle de der ting fascinerede. Mystikken. Og det er også derfor, jeg er mere en, der siger, at ja, jeg er glad for true crime og seriemorder, men jeg er nok meget til det mørke i virkeligheden, altså mørket i verden. Ja. Og så jeg hælder mere til personerne. Personerne, lige præcis. Ikke? Og så blev det så stille og roligt derovre, så begyndte jeg at finde skønlitteratur inden for det. Jeg er meget stor fan af Howard Philip Lovecraft, for eksempel, Ambrose Bierce og alle de andre der. Clive Barker. Senere hen, Clive Barker, men jeg kan godt lide den gamle gotik i det der. Og så lige pludselig begyndte der at dumme referencer ind til forskellige ting. Og så var det om seriemordere og forskellige andet. Og så begyndte jeg at læse det der. Men jeg tror, jeg begyndte at læse om det i en senere alder end dig, hvor jeg mere var mørket og det overnaturlige. Jeg var fascineret af. Da jeg var teenager, der købte jeg Encyclopedia of Serial Killers. Og det er bare det røde flag, det står der stadigvæk. Det bliver aldrig fjernet igen, det ved du godt, ikke? Ja, det svæver han over hovedet på mig. Sådan er det. Fint. Så det var nok det. Ja. Så hvad er jeres teorier og tanker om, hvorfor vi fascineres af det mørke? Andreas sagde noget af det rigtige, fordi det lever i os alle. Ja. Der er en del af os, inde i os selv, der godt kunne se verden brænde indimellem. Og aldrig rigtig gøre det. Og når man står i situationen, så vil man aldrig rigtig gøre det. Men vi har alle sammen siddet i bilkøen, hvor der er en eller anden idiot, der kører ind foran en, eller gør et eller andet dumt, eller hvad ved jeg ikke sidder og tager en mobiltelefon. Og man har lyst til at sige, okay, eller... Nej, du har lyst til at gøre noget, ja, og det er der, den faktisk, kommer ind, tror jeg. Jeg snakkede med min kæreste om det. Alle forældre siger, hvis der er nogen, der gør mine børn noget, så slår jeg vedkommende ihjel. Så kunne jeg slå vedkommende ihjel. Men der er nogen, der ikke behøver den der ekstra trigger, at hvis der er nogen, der gør mine børn noget. Men det, at vi alle sammen kan finde på at sige det, at hvis der er nogen, der gør mine børn, hvis der er nogen, der gør mine nære noget, hvis der er nogen, der gør min kone, min kæreste, et eller andet noget, så vil jeg flippe ud. Ikke? Det er I os alle sammen. Anerkendelsen af det
Ja, lige præcis det dyriske, fordi altså dybest set, vi er jo rovdyr. Vi har jo stadig så meget med os fra generationer siden der. Og der er bare hos nogen, så klikker den bare tilbage. Så den der ur-ting kommer op i dem igen. Jeg tror også, det er fordi, det er meget, meget uforståeligt samtidig. Altså, du forstår godt dit eget raseri. Du forstår godt, hvad du selv er i stand til. Guden skal vide, jeg også har temperament. Det er lige præcis den der med, at jeg kan godt se, at jeg kunne godt presses ud i en situation, hvor man kunne agere sådan og sådan og sådan. Men jeg kan se alle stopklodserne på vejen. Ja. Og så ser man, at det er ligesom at se, at det er også svært at kigge væk fra et biluheld. Ikke? Altså, den der fascination af, hvordan kan det gå så galt? For dem er det jo livet uden tanke for konsekvenser. Ja. Altså det på en eller anden måde er det rent, hvis man kan sige det sådan. Det er så simpelt. Det er bare at sige, jamen jeg har det her, jeg vil have det her nu. Jeg vil have det her nu, ikke? Opnå noget. Ja. Jeg har også tænkt lidt i drifter, i forhold til, hvis vi hiver Freud frem igen fra det støde. Lad os bare. Der taler han jo netop om, at vi har en lyst, en libido, og så har vi en dødsdrift. Mm. Og jeg taler meget med klienter, især der har HOCD, altså OCD-frygten for at være homoseksuelle. Ja. Okay. Det var jeg slet ikke klar over. Nej, men det findes, og de er ret forpinte, fordi de ikke stemmer overens med deres lyst. Okay. Og man kan også have tilsvarende i forhold til, om man er pædofil. Det bliver endnu mere fordi så begynder man at tænke over og så videre, ikke? Og de laver rigtig meget tjekadfærd på dem selv. Så det er jo over i det modsatte spektra af en ægte så en pædofil seriemorder, som ikke har noget impulskontrol. Ja, men de har simpelthen ekstra impulskontrol, fordi de er bange for... Ja, okay. De har konstant tanker om tanker, at hvis jeg tænker på det, så kan det være, det er sandt. Og nej, nu tænker jeg på det igen, så må det være sandt, og ergo må jeg lave de her ritualer, for at det går i opfyldelse. Og nej, nu laver jeg ritualerne, og det blev lidt bevist, lidt modbevist. Jeg ved ikke helt, nej, nu tænker jeg på, at jeg tænker på, at jeg tænker på det. Nej. Ja. Så den lyder for pint. Den kører nemlig hele tiden. Men problemet, jeg ser, er, at der kommer en arousal i kroppen. Kroppen bliver stimuleret på den ene eller den anden måde. Ikke? Om det så er dødsdrift, eller om det er lyst og libido. Mm-hmm. Den er rigtig svær at skelne imellem. Ja. Og det, tænker jeg, hænger meget godt sammen med fascinationen af true crime, kriminalitet, seriemordere, hekse osv. Fordi at det kan godt være, at det handler om død, og det er forkert rent mentalt og etisk, men der kommer alligevel en drift på et eller andet plan, en arousal. Ja. Jo, du får lige lidt dopaminskud ind en gang imellem, når du sidder der. Også fordi du også bliver altså du kan også blive forskrækket og forfærdet af det, men det følger vi jo allerede i forvejen. Altså alt fra horrorfilm til en forlystelsespark, hvor du godt ved, at det ikke bliver sjovt at køre ned af der, eller blive slynget rundt. Præcis. Men du gør det. Men vi gør det alligevel. Jamen det er jo adrenalin. Hvordan kan det være? Adrenalin er jo meget fedt. Ja, altså, det tænker jeg også. Det er jo også en af dem. Den kan jeg godt kende for mig selv også. Jeg kommer til at tænke på, når du siger det med libido og dødsdrift. Det er jo også noget, der går igen helt tilbage i den katolske katekismus, Timor Mortis Conturbat med, og står med, ikke? Min dødsangst forvirrer mig. Mm. Ja. Det er en af de centrale ting i den. Og det er jo også det der med, tror jeg, at hvis du er bange for døden, så er der et eller andet magiser trylle væk, ved så at læse og høre om det, og de her seriemordere, og det er langt væk herfra. Mm. Og det er så langt væk fra en selv. Ja, og det er også derfor, vi prøver at forskyde det både i tid og rum, ikke? I forhold til vores sager, at vi tager ikke danske sager, for eksempel. Vi tager ikke danske sager overhovedet. Det er der flere grunde til, men en af dem er også, at det er så langt væk, så det er nemmere at have en afstand. Ja, når det er USA og Rusland og alt sådan noget der, ikke? Ja, det kan jeg godt forstå. Så kan man forholde sig til indholdet, i stedet for at forholde sig til følelserne. Lige præcis. Lige præcis, ikke? Og fordi også den måde, vi snakker om tingene på, vil være, hvis familie eller ofrenes familie vil kunne høre, hvad vi sagde, så vil det være rimelig stødende. Ja, fordi en af tingene kunne jeg bare lige hurtigt sige, hvorfor det er, som lyder som om, jamen så lad være med at være det. Vi har også fået et par anmeldelser. Sidst var der en, hvor vi var kvalmende at høre på og sådan noget. Man kan ikke snakke om de her ting, uden at have en ironisk, humoristisk distance til det, fordi det bliver simpelthen for tungt. Ja, og lad os nu sige, at man så godt kunne det, fordi det er nogen, der gør. Serial Killers, for eksempel podcasten, som er ganske okay researchet, i forhold til mange andre, men ulideligt kedeligt at høre på, at man kan høre, at der blæser op af et manuskript. Ja. Og det er en af tingene, vi har aldrig et manuskript. Nej. Vi ved sådan set ikke, hvad den anden har fundet af ting, og altså, vi planlægger ikke noget, vi snakker bare. Taler. Nej, vi snakker.
Også med sammen med, vi glemte at sige, vores tredje marker er jo ikke med i dag. Nej, vi har jo en tredje medvært i vores podcast, Jeanette. Jeanette, ja. Og hun er sådan... Jeanette Trebien. Ja, lytternes repræsentant. Det har jeg lagt mærke til, fordi at hun repræsenterer netop det, som jeg taler om i dag med jer. Ja. Vores reaktioner på det grusomme, det forfærdelige. Ikke? At man svinger fra at være tilbagelænet, har en venskabelig snak, til at man er flad af grin, til at man nærmest ikke kan høre mere, fordi man kan mærke kvalmen komme krybende. Og det er lige præcis derfor, hun er med. At vi gør det. Hun er god til det der. Ja. Fordi det er jo vildt nok, at vi snakker jo om nogle af de her seriemordere, som laver, de gør frygtelige ting. Prøv at høre Peter Kürten afsnittet. Ja, eller Callinger. Afsnittene, ja, Callinger. Ja. Og samtidig, så kan man have så ondt af dem. Det er så synd for dem. Altså, Jeanette for eksempel, hun fik jo på puklen for, at i Callinger-afsnittet, der siger hun, 100 gange. Ja. Det er så tragisk en historie. Ja, og det er det jo. Han havde jo ikke en chance i de her ting, vel? Ingen chance. Dybt psykisk syg, behandlet som en i helvede. Altså, jeg har været udsat for alle de traumer, man kan fantasere om. Fuldstændig tekstbog der. Og det er der, og det er der, hvor du også når grænsen med fascinationen, og hvornår folk kan holde ud og høre på det. Fordi for folk er underholdt, og har den der dopamin, adrenalin, hvad det nu skal være, så skal du gå til grænsen. Ja. Og nogle gange, så skal du også gå over. Nej, når du så når til den grænse, du synes, grænsen er, så har du allerede efterladt nogen dernede. Ja, for vi har ikke alle sammen den samme grænse for, hvad vi kan tåle at høre. Jo. Altså, det kan vi jo se på nogle af vores anmeldelser. Ja, og vi kan jo sidde og vi kan jo læse 20, 30, 40 timer om ugen og se film og alt muligt andet om det. Jeg begynder allerede at sidde og se til vores næste afsnit, vi skal optage. Ja. Har I nogen fornemmelse for, hvornår I rammer den grænse, om der er et tema for, hvad der er for meget for vores egen eller andres? Vi har udfordret vores egne grænser. Jeg rammer grænsen, når vi snakker om børn. Ja. Meget, meget før Christoffer gør. Det er fordi, jeg selv har børn. Det kan jeg godt genkende. Nej, det er fordi, jeg er afstumpet, ikke? Er det du prøver at sige på den pæne måde her? Det vil jeg ikke sige højt, men altså... Nej, men det kan jeg godt spejle mig. Man siger jo også, at hvis man har et 3-årigt barn, så får man minder fra sin egen barndom, fra dengang man var 3 år. Og omvendt, så kan man heller ikke tåle at se andre 3-årige falde og slå sig, fordi der er en lynhurtig spejling der. Ja. Altså, jeg har en datter på 15. Ja, det er jo en god alder for seriemordere. Det er nogle gange... Hun skal til USA nu. Hun skal til USA nu på udveksling, så det bliver virkelig fedt. Så hun får peberspray med. Nej, hun ved. Men jo, vi har grænser, og vi har også skubbet til dem. For eksempel et afsnit, vi aldrig troede, vi skulle have lavet til at starte med. Nambla. Ja, den var godt nok... North American Man Boy Love Association. Okay, prøv lige at introducere mig og lytterne for. Jamen, det er en... Nu siger vi det langsomt. North American Man Boy Love Association. Det er i USA med freedom of speech. Der har du altid ret til at ytre dine holdninger, så længe de er politisk betonede. Og det, de siger, er, vi vil fjerne age of consent. Ja, det er en politisk organisation, der vil fjerne... Den seksuelle lavalder. Ja, tak. Præcis. Hold da op. Deres hjemmeside er noget af det værste, jeg nogensinde var inde på. Og jeg vil ved med PT har kigget mig over skulderen siden der. Det er simpelthen for vildt. Den var ikke rar. Det var barskt for os, og det var også meget barskt for mange af vores lyttere. Ja, de blev heldigvis meget stækket / destrueret af FBI. Og det handlede meget af det, vi lavede, handlede så om en FBI-agent også, som simpelthen i flere år, 3 år tror jeg det var, lever undercover som pædofil i det der miljø for at sætte dem op. Hold da op, han er enten krakeleret eller blevet lidt hård. Han er det vildeste. Altså, hvad han ikke har lavet. Vi skal prøve at høre det, så høre også, hvad han ellers har lavet. Nej, vi har hørt en podcast med ham her for ikke så lang tid siden, hvor han også sidder og fortæller der. Det er ikke til at sige om, hvordan han er indvendig. Nej, men han også blevet... Men han har en hård skal. Men de lavede psykolog, altså de lavede jo profilering, psych profiling på ham til at starte med, for også at sikre, at han var stærk nok til det, ikke? Men den vil jeg sige, den var ikke rar. Nej. Da du sendte mig den der sidste video, jeg lige skulle se inden sengetid, der skrev jeg tilbage, fuck dig. Ja. Altså ikke fordi jeg sendte ham børn på, det er ikke det, vi siger. Men de har lavet en promoveringsvideo på 1,5 time. Wow. Om sig selv. Om sig selv. Og den er kvalmende. Og den er virkelig, virkelig. Så det vil sige, det er nok der, hvor min grænse også begynder at være. Men det vi så vælger at sige, jeg vil gerne presse mine egne grænser, fordi jeg synes, mange af de her ting skal siges. Altså, det nytter ikke, at vi lukker øjnene. Nej. Når vi snakker om, hvad er de der pædofile, og hvor er de henne og sådan noget der. Jamen sådan, i USA har de for eksempel sådan en officiel forening. Og så netop også fortalt om det næste at sige, hvis vi så ikke giver dem lov til det, så ved vi lige pludselig ikke, hvor de er. Ja, lige præcis. Så er de jo bare i stedet for.
hvis vi holder op med at tale om det, så bliver det jo ved med at ske. Ja. Ja. Hvad for nogle persontyper af seriemordere er I mest interesseret i? Jeg kan dele fra mit eget punkt, at jeg er super fascineret af seriemordere, som er i stand til at lave det, man kalder compartmentalization. Compartmentalisering? Ja. Det her med, bare for lytternes skyld, at man kan faktisk leve i 2 forskellige virkelighedsverdener, og man er blevet så god til at lyve, at man selv tror på det. Ja. BTK som et rigtig godt eksempel. Ja, eller Dexter fra fiktionen. Ja, nemlig. Ja. Ted Bundy. Ja. Jeg vil sige, okay, for mit vedkommende, jo flere diagnoser, jo bedre. Nå jo, men altså, fordi... finder vi af det igen. Men vi er der, men det vil jeg sige, altså jeg synes en som Challenger er dybt fascinerende. Jeg synes tit nogle af de klassiske store er kedelige. Et af vores første afsnit var Gary Ridgway, der er vi blevet så meget bedre, at vi har fjernet afsnittet og vil genspille det. Hver gang vi siger, nå, nu må det være tid, så kigger vi på den anden og ryster på hovedet. Det er bare lidt kedeligt. Og han er jo oppe på... Måske 72. Ja, måske helt op til 90 er mistænkt for og så videre der, ikke? Okay. Men gider vi lave ham igen? Er han fascinerende? Nej, fordi han gik jo bare ud. Han var en power control killer, fordi han ikke havde noget rigtig kontrol eller sit liv og nogen magt. Han ville have magt og kontrol over kvinder. Og så var han proces for det meste. Ja, så han havde fandt sin metode at gøre det på, og så slog han altså bare 70 kvinder ihjel på den samme måde. Igen og igen. Omkring det er ham, det kalder The Green River Killer. Ja, det er det mest tragiske, men samtidig også det mest kedelige at høre om. Ja, altså det er jo der er ikke nogen egentlig udvikling i ham overhovedet. Og det er jo sådan set det, der er det fascinerende. Og det er også det fascinerende ved psykologien, ikke? Jo. Og så kan jeg er enig med dig. Kompartmentalisering er vanvittigt interessant. Men nogle af dem, der måske fascinerer mig allermest, er dem, hvor man kan se, at det, de i virkeligheden gør, det er, at de prøver, de har et eller andet mål, de ikke er bevidste om selv. Ja, et kæmper, der prøver at slå sin mor ihjel. Bortset fra, han slår bare unge kvinder ihjel i stedet for, ikke? Og sin bedstemor. Og da han så endelig kommer til at slå sin mor ihjel, så melder han sig selv til politiet, mere eller mindre. Ja, knap og nap, ikke? Ja, det er stort set. Så var det ligesom det, og det er derfor, altså, vi har fået, nu siger jeg det bare igen, hvis vi har en favorit, og det har vi så fået at vide, hvad det må vi ikke have. Det er også utiltalende. Men det har jeg lige nu, og så må folk komme efter mig. Det er Jeffrey Dahmer. Fordi han har så mange af de her ting. Han rendte rundt og han prøvede at slå sin egen homoseksualitet ihjel. Mere eller mindre jo, ved at slå andre homoseksuelle ihjel omkring sexakter. Men Jeffrey Dahmer var bare så fascinerende igennem mange ting. Altså det ene var, at han var homoseksuel, anerkendte egentlig også og levede med det. Men når det så kom til at være det, og han havde ligesom, Nielsen også sagde, at han gerne ville have dem hårløse og ubevægelige. Wow. Så han kunne godt lide at drugge dem og andet, før han gjorde tingene. Og hver gang han så slog ihjel der, så kunne han samtidig... Ja, præcis. For at slå ihjel, drak han sig simpelthen sanseløst beruset. Ja. Altså, han ville gerne have livet, men det at slå ihjel var ikke det, han gerne ville. Det brød han sig ikke om. Det brød han sig overhovedet ikke om. Til gengæld begyndte han at bygge alter af delene af dem. Ja. Et alter til sig selv, som han sagde til politiet derhjemme bagefter. Så han havde ikke nogen fetishisme i forhold til selve gerningen, hvilket mange lystmordere jo har. Altså, han var overhovedet ikke lystmorder, han var produktmorder. Han ville have livet. Ja. Det er også fordi, når vi snakker om lystmorder, så kan det også godt være, at vi nogle gange man blander det lidt sammen. Ikke? Ja. Altså, der er selvfølgelig impuls, lyst at gøre de der ting, og så er der dem, som vi siger, der er selve gerningen at lyst og seksuelt opstemthed. Og dem er der ikke ret mange af. Nej, altså det bedste eksempel er Peter Kürten. Ja, nemlig, jeg skulle lige til at sige det. Tysk seriemorder, som simpelthen, når han slog ihjel, så kom han i bukserne. Fra en slap penis. Og det er jo der, hvor vi får allermest gro i os, ikke? Fordi at vi har i mange år troet, at man skal have et formål, hvis man skal tage et andet menneskes liv. Men det er jo det mest forfærdelige, hvis det faktisk er en drift. Ja, altså formålet er internaliseret hos dem, 100% her. Minus i dem, som gerne vil fjerne et eller andet for sig selv. Altså havde et kæmper startet med bare at slå sin mor ihjel, så havde det været det. Så har vi aldrig hørt om ham. Altså han er det bedste eksempel på det, ikke? Jo. Jeg vil faktisk sige, dem, der fascinerer mig mest, er dem, der har et helt andet verdensbillede, end det vi har. Ja. Tænker du om et skizofrent verdensbillede? Ja, for eksempel Richard Chase. Stakkels mand. Richard Chase var paranoid skizofren. Og led af det, der hedder Cotard-syndrom. Okay, det kender jeg faktisk ikke til. Now you're in for a treat. Han troede, at
at han gik og sagde, at hans mavesæk sad på hovedet og forkert. Okay, så det er en blanding mellem en vrangforestilling og en hallucination. Ja, men det er en speciel en, den fransk doktor Cotard der, som lavede den mest almindelige. Renfield-syndrom, tror jeg faktisk. Det kalder man den også. Altså den mest almindelige er, at folk tror, de er døde. Okay. Han mente, at hans kranieknogler, altså kraniet, havde revet sig løs og bevæget sig rundt, så han klippede sig skaldet for at holde øje med, at de bevægede sig rundt. Han skulle se, om de sad rigtigt hele tiden. Og så var han bange for, at hans blod forsvandt. Han mistede blod hele tiden, det var han sikker på. Det er en forfærdelig vrangforestilling. Og så gik han gik bare over til kaninsmoothies. Så tog han simpelthen og blendede Kaniner for at få blod. Og drak det for at få deres blod. Wow. Inden han begyndte at få folk ihjel at drikke deres blod. Det siger altså også noget om, det giver et rigtig godt billede af, hvor virkelige vrangforestillinger er for den, der oplever det. Ja. Men der er en fantastisk episode, hvor han slagter en ko. Han går ud på en mark og slår en ko ihjel, og smører sig ind fra top til tå i dens blod. Wow. Så han er fuldstændig smurt ind i blod. Og så bliver han stoppet af politiet og siger, hvad fanden laver du? Og så kigger han ned af sig selv og siger han, shit, det siver ud af mig. Ja. Han har glemt, at han har smurt sig ind i det. Og nu kigger han ned, og så kigger han ned af sig selv, og så siger han, det må komme ind for mig. Fordi jeg ved, jeg mister mit blod. Ja. Det er jo sindssygt fascinerende. Men, meget forpint. Ja, altså du kan sige, i nyere tid den mest kendte, hvis man er inde i det nu, så fordi jeg altså black metal-universet og alle de der ting, de norske bands, man hørte så meget om der. Der var der Mayhems første sanger, der kaldte sig selv for Dead. Han endte med at skyde sig selv, fordi grunden til, at han tog sit navn Dead, han troede, han var død. Han troede, han var et omvandrende lig. Og derfor så til sidst, så tænkte han, så kan jeg jo lige så godt komme. Hvorfor kommer jeg ikke videre? Jeg skal videre. Altså, jeg har snydt længe nok. Og så endte han med at skyde sig selv. Så det var en vrangforestilling forårsaget af et imposter-syndrom på en måde. Jo, det kan man godt sige. Ja. Men det er Cotard-syndromet. Ja. Og det mest tragiske ved det er, at det er faktisk sindssygt nemt at behandle. Var det ikke noget herpesmedicin eller et eller andet, vi fandt ud af? Der var en eller anden helt simpel medicin, der faktisk kunne hjælpe. Ja, hvis man kun har vrangforestillinger separat, og man ikke har skizofreni, altså det er en enkelt psykose, ja, det er det. Ja. Så er det jo egentlig bare noget antipsykotisk medicin. Så for ham forsangeren for Mayhem, så ville det have været nemmere at håndtere. Altså der var ikke nogen rigtig mulige måder at håndtere det sådan nemt for hverken Chase eller ham Callender, vi nævnte også, som også var, skizofren. Men det er rigtigt nok, det kan jeg godt forstå, fordi det er det mest uforståelige, du kan komme ind til, det er at have en anden verden end os andre. Ja. Det, at vi kan gå og kigge på verden, og de ser noget helt andet, end det vi gør, det er skræmmende. Det er virkelig, virkelig skræmmende. Jeg skrev faktisk speciale i psykologi om skizofreni, fordi jeg var fascineret af det her med, at øjet ser, vi sanser, vi ved ting er der. Ja, nemlig. Og nogen sanser noget mere, og sanser noget, der ikke er der. Hvordan kan det overhovedet være på et filosofisk plan? Ja, hvordan kan vi vide, at det vi så ser er rigtigt? Præcis. Men det værste er, at mange af dem, der har skizofreni, jeg siger ikke er, mange af dem, der har skizofreni, de har også en forstyrret metakognition. Så ikke nok med, at de har de positive symptomer, vrangforestillinger og hallucinationer. De har ikke greb om, hvis tanker det er, de har. Nej. Og nogle af dem kan være i tvivl om, de overhovedet findes, eller om den der stemme, som taler om sig selv, om det er dem. Med en hund. Er det dem selv, der har de tanker, eller er det noget udefra? Findes jeg overhovedet, hvis jeg er tiltalt som en hund? Ja. Hvis du forestiller dig, at dine tanker er ligesom perler på en snor, og du klipper snoren over, alle perlerne vælter ud på gulvet, og så hver gang du samler en perle op og putter den op på snoren, så ryger den ud i den anden ende, og du samler perlekæden hele tiden. Så kaotisk er tankerne. Ja. Så når man samtidig har en vrangforestilling og en hallucination, ikke, så kan du intet stole på. Nej. Det er også derfor, mange isolerer sig og gemmer sig på deres værelse. Ja. Og ikke vil være nærmere. Og selv medicinere med alkohol. Ja. Det er en god løsning. En midlertidig løsning i hvert fald. No, there's a temporary solution. Ja, præcis. Jeg kunne godt tænke mig at bruge et par minutter på at tale om jeres lytteres reaktioner. Også fordi jeg er jo netop lagt ud med at sige, at jeg er lidt fascineret af, at jeg har den her side, der fascineres, og jeg ved også godt, det er lidt forkert på samme tid. Så hvad siger til, at vi snakker lidt om det med etik? Hvilke myter der er omkring at være interesseret i true crime, hvad andre tænker, men også i forhold til folks reaktioner på jeres podcast. Ja, vi har fået meget. Vi har ligesom to lejre. Der er dem, der virkelig, virkelig godt kan lide os, og den måde, vi gør det på.
og så er der dem, der virkelig hader den måde, vi gør det på. Men det er jo det samme for alle. Du kan ikke lave en true crime podcast, uden at du skal være klar på, at du får nogle lusinger. Men det sjove er, netop som du siger, at folk vil gerne høre om true crime. De har den der fascination af, at jeg vil gerne høre om det her. Men det skal være på den måde, jeg synes er okay. Ja. Og vi skal ikke hænge nogen ud af det. Der er faktisk en, der lige har givet os en ganske glimrende anmeldelse, og lang og tekst og sådan noget der, som stadigvæk trækker en stjerne, også ud af 5, fra, fordi nogle gange, så synes hun, det bliver for grafisk. Og der har jeg sådan lidt, jamen, fair nok. Altså, vi er slet ikke efter på nogen måde der, ikke? Og det er jo lige for at sige, den der etik, den der kamp, der er, og den kamp har vi jo også selv. Ja. Hvor meget kan vi tillade os, og altså, hvor detaljeret synes vi skal være? Vi lavede en YouTube-video om David Parker Ray til krimimessen, som vi skulle være, den blev aflyst på grund af som vi skulle være med på. Og der måtte vi virkelig gøre os nogle overvejelser. Okay, prøv, det her, det er jo faktisk billeder, der skal... Altså, vi fandt billeder af David Parker Ray og hans ofre. Kan vi tillade os at vise dem? Og så har du igen, der er lyd, og så er der billedting her, ikke? Med billedet bliver det endnu sværere. Vi kan godt beskrive de her situationer, og så maler vi et billede ind i folks hoveder. Ja. Og så er det ligesom, hvor langt de tager dem, og hvor let påvirkelige de er med det. Men viser vi indersiden af The Toy Box, med de ting, der er der, så har de det billede i hovedet, samtidig med, det er virkeligt. Altså, når du forestiller dig tingene, så forestiller du måske nogle gange tingene lidt mindre. Ja, eller også, så kan man i hvert fald sige til sig selv, at det er jo ikke sikkert, det var sådan her. Det føles mere som en historiefortælling. Ja, nemlig. Og når der så kommer et billede, og vi valgte faktisk at sortere billedet af en kvinde, der sidder i stolen fra, for det var simpelthen for grafisk. Så vi har jo selv en grænse for, hvor tingene går. Ja, for jeg vil sige, at vi har en grænse for, hvad vi kan præsentere, og hvad vi kan servere. Altså, når vi læser det og researcher, så er vi nødt til jo ikke at have nogen grænser, kan man sige. Ikke? Der skal vi ligesom tage det hele ind. For hvis tager vi ikke det hele ind, så kan vi ikke sortere fra. Nej, nemlig. Det giver god mening, fordi det visuelle går jo netop ind og stimulerer os på en anden måde, ikke? Fordi det laver os mere som minder. Så I kender måske godt det der med, at man bare ikke kan få et billede ud af sit hoved. Jo. Men når man har hørt et afsnit af en podcast, så er den jo væk en time efter. Ja. Det visuelle, det sidder mere fast, og det chokerer mere. Helt sikkert. Det giver også god mening i forhold til, når jeg har parterapi. Et helt andet emne. Men hvis den ene part har været utro, og den anden part vil vide alt, hvad der er sket. Jeg kan kun forestille mig, at det er en dårlig idé. Men, ja, det lyder ikke smart. Det er den dårligste idé, man kan komme i tanke om, fordi at den, der er ramt, eller jaloux, eller offret, hvad vi kan kalde det, slipper aldrig for de billeder igen. Men det er de ikke bevidst om, men de har en impuls til netop at vide det. Selvfølgelig man vil gerne vide det hele, men man har ikke lyst til at se det, og jeg tænker, det er lidt det samme her. Ja. Fordi jeg kan høre det mest hardcore i en podcast, men jeg kan ikke se en gyser. Nej. Men de her mennesker, der så skriver til os og siger, at vi er gået langt ud over deres grænse. Så siger vi, jamen, tak for input, men hvad skal vi gøre? Ja, fordi det er jo deres egen individuelle grænse. Ja, lige præcis. De har jo selv og den påtvinger de. Og tænde. Det er dem, der har downloadet vores podcast. Ja. Vi har bare smidt den ud i verden gratis. Og der tror jeg mange, der laver den her slags podcast og lignende der, og beslægtede typer, at de kan få en udfordring med, at det er tit de kritiske, der er meget verbale. Og det er tit, og nu kommer jeg ind på en af de ting, som jeg går meget op i, som jeg ikke bryder mig om, det er krænkelseskultur. Der er folk, der lige meget hvad vil blive krænket over det ene og det andet. Og mange gange så bruger man, at man er blevet krænket til at få opmærksomhed. Jeg er lidt uenig. Og det må du gerne være. Hvis vi bare var enige, ville det være kedeligt. Men jeg er enig i, at det at lægge ansvaret fra sig på den her måde, og sige, at I har været inde og genere mig, fordi man har en anden personlig etik, end jeres individuelle personlige etik. Og at man giver jer ansvaret for, at man selv har nogle følelser, på baggrund af, at man selv har trykket på en knap, og taget et valg. Og udvalgt det emne, man sætter sig til at høre. Præcis. Den er lidt skævvreden. Men det er rigtigt, der er mange mennesker, som er følsomme overfor at blive krænket, men det handler ofte om, at de tidligere har været traumatiseret. Okay. Så de erfaringer, de signaler, de aflæser hos andre, og deres nervesystem, der bliver aktiveret. Så hvis man først har oplevet en forfærdelig ting, så leder man ubevidst efter tegn på,
at det kan ske igen, fordi man vil undgå fare, eller man vil i hvert fald sætte en stop over for det. Det kender jeg overhovedet ikke. Gør du det? Nej, jeg har ikke nogen grænser. Nej. Ja. Så ja, der er nogen, der er mere sårbare over for at føle sig krænket igen. Ja, okay, på den måde. Jeg tror ikke, det er noget, man gør for at få opmærksomhed. Måske kan det mere have at gøre med, at man bliver ramt på sine følelser. Man har stærkere følelser end andre. Man er ikke så god til emotionsregulering og berolige sig selv. Okay. Tidligere så har man måske bare følt sig krænket, og så sagt, så udsætter jeg ikke mig selv for det igen. Men nu, som du sagde, så lægger man ansvar over på nogle andre nu, og siger, i stedet for at sige, okay, så skulle jeg måske ikke have prøvet at lytte til True Crime Podcast. Ja. Så er det dem, der laver True Crime Podcastens skyld, at jeg bliver krænket, i stedet for at jeg bare skulle lade være med at lytte til True Crime Podcast. Præcis, det er der, hvor jeg tænker, at ansvaret er lidt skævvredent. Ja, nemlig. Ja, okay. Og tidligere, fordi når vi så snakker om krænkelseskulturen, så er det blevet okay at lægge ansvaret over på andre, for at jeg er blevet krænket. End at indimellem må man tænke på at sige, okay, men det kan også godt være, at jeg måske er en lille smule overfølsom over for lige netop det her emne. Er det, du siger, ikke? Ja, det giver god mening. Og hvis man, nu putter jeg bare ned i nogle kliniske kasser, og der er sikkert nogen, der bliver sure på mig. Ved du hvad? Hvis der ikke er nogen, der råber op, så har man ikke prøvet. Nej. Altså det med podcast, det er det. Altså, så gør man noget rigtigt der. Men inden for dialektisk adfærdsterapi, som er en rigtig god terapi i forhold til personlighedsforstyrrelser, i forhold til borderline, i forhold til vredesbehandling, anger management terapi, det er dialektisk adfærdsterapi. Der snakker man om, at en primær følelse er kommet af en primær situation. Ja. Noget, der er sket nu og her, der er aktiveret en tanke og en følelse. Det er den primære følelse. Og fordi det er forankret i nuet, og den person, man sidder overfor, så er følelsen berettiget. Og det er her, man enten skal sætte en grænse, sige fra, eller gå for situationen, eller komme med modargumenter. Reagere på en fornuftig måde handling. Mm-hmm. Men for mange, der mister de et af de her led. Det er derfor, man kalder det en kædeanalyse. Enten man glemmer, hvad var det for en situation, det hele startede med, eller hvad var det for en følelse, det hele startede med, eller hvad var det for en tanke, det hele startede med, siden jeg går og ruminerer, altså har tankemøller omkring det her. Og når man først har tankemøller, så kommer der fortolkninger på. Han vil også bare gøre det og det mod mig, eller jeg duer aldrig til noget, eller sådan er det altid. Ja. Klassiske tankefælder. Og hvis de akkumuleres, så hober de sig op og bliver til en sekundær følelse. Og sekundær følelse, det er de her sprængfejlige følelser. Hvis I nogensinde har set et par komme op i en spids og reagere meget stramt over for hinanden, så kigger I på hinanden. Det kan lytterne ikke se. Jeg tror, Christoffer kigger på mig. Faktisk. Ja. Okay. Men det her med, at der kan komme en eksplosivitet ud af det blå hos et par, fordi de lige har trykket på hinandens knapper. Det er fordi, der bliver aktiveret nogle fortolkninger der. Ja, vi har jo alle sammen rundt med nogle store røde knapper på, og hvis der er nogen, der lige rammer den med albuen, så eksploderer man. Ja, det er det, parerne lærer i parterapi, at det skal ikke tale til hinandens åbne sår. Men de her sekundære følelser, dem siger man i dialektisk adfærdsterapi, at de er ikke berettigede. Fordi situationen har været for lang tid siden. Man er gået flere timer og akkumuleret de her fortolkninger og tankemøller og generaliseringer. Og når de så bliver store nok, de her følelser, så kan man udvikle en impuls, fordi man har lyst til at handle på det, uanset hvad det er, eller hvordan man handler på det. Man skal bare fjerne den her smerte, er stærkest smerte. Ja, for ellers så bliver den ved med at blive hos dig. Præcis. Jeg ved godt, hvad du mener. Man er ved at sprænges indeni, så det er lige meget, om man slår hånden ind i væggen. Ja. Man tænker, jeg skal sige det her. Jeg ved, det går galt, når jeg siger det, men jeg... Præcis. Det, jeg vil sige med det, er, at hvis man i forvejen er meget awakened, og man får en fortolkning, der hedder, nu krænker han mig igen, ikke? Jo. Det kan måske pege ind i nogle gamle erfaringer, gamle mønstre, gamle fortolkninger. Så når I siger krænkelsesparat, så tænker jeg, ja, man er parat til at fortolke noget, der er i omverdenen. Eller fordreje det på en måde, sådan, så det passer med ens virkelighedsbillede. Og derfor får man stærke følelser. Men jeg tror ikke, at det er, fordi man vil søge opmærksomhed. Jeg tror, det er impuls og følelser, der går forrest. Det tror jeg, du har. Jamen, jeg synes også, det lyder meget rigtigt. Det lyder meget mere rigtigt, end det... Men jeg føler bare, at det er nemmere for folk at italesætte
dårlige følelser end gode. Okay. Det synes jeg nogle gange er ærgerligt. Jeg tror også, det hænger sammen med en social medieeffekt. Hvis der er noget, der provokerer eller vækker afsky eller noget andet, så er der nogen, der råber op. Ja. Og dem, der er ramt, det er også dem, der råber højst, og dem, der er i neutralt humør, de skriver ikke rigtig noget. Nej. Så dem, der der bare tænker, det er okay. Tydeligst. Ja, præcis. Ja. Og man glemmer lidt, at nogen, der sidder på den anden side og laver den her podcast, og bruger flere timer på det, og tjener måske ikke nogen penge på det. Eller koster penge, faktisk. Ja, det koster penge. Med udstyr og alting og sådan noget, ja. Præcis. Interessant. Fedt. Ja. Som altid, så vil jeg bede dagens gæst, og i dag er det gæster, om en anbefaling. Kan I fortælle lidt om noget, I er optaget af, eller vil anbefale lytterne derude? Og nu er I jo begge to podcaster på jeres fælles podcast, så jeg gætter på, at det er en podcast, I har taget med i dag. Ja. Det må du gøre. Jeg har, og det er lige så meget en podcastproducent, jeg vil anbefale for nogle gode, skæve ting. Det er Anders Guldberg, som laver forskellige, altså han laver helt hen til en skipodcast om vinteren, men så laver han også en der hedder Meta, som handler om det at podcaste. Okay. Om tingene, hvordan gør man og sådan noget. Det er netop meta-dagsordenen. Hold op, nu går vi meget meta. Ja, og, og så laver han også en lille en, som jeg virkelig vil anbefale, der hedder Elsker, elsker ikke. Ja, jeg skulle lige til at sige det. Ikke kun fordi jeg selv har været med i et afsnit, men det er at invitere forskellige folk ind, hvor de fortæller om 5 ting, de elsker, og 5 ting, de frygter. Og så bare de ord frit, og så laver han en lydcollage til det. Så jeg sad der i 20-25 minutter for mig selv med mikrofon, og så bare fortalte og krængede mit hjerte ud. Ja, for det er ikke et interview. Nej. Det er simpelthen bare, han beder vedkommende om indtal 20-25 minutter, som du siger, eller op til en halv time, hvor du fortæller 5 ting, du elsker, og 5 ting, du ikke elsker. Ja. Og der er blandt andet et meget interessant afsnit med en, som jeg ikke lige kan huske, hvad hedder nu. Det er kun fornavnet, fordi hun fortæller om at være skizofren. Okay, fedt. Så det er en meget interessant talerør, han giver ud der. Jeg synes, det er. Og så vil jeg meget gerne anbefale nogle danske podcasts generelt. Det er nemt at finde alle de amerikanske podcasts. Ja. Tager vi top 100. Om alle de her emner, vi snakker om, altså men de danske podcasts skal også have lidt kærlighed. Ja. Og så skal man branche ud, høre nogle af dem her. Der er ikke noget true crime i de 3 der. Og Tech i TV. Ja, vores gode ven Janus Sandskov. Ja. De har et koncept, hvor de tager, det er ham og en, der hedder, hvad hedder han, Hannibal, jeg kan ikke huske, hvad han hedder til fornavn lige nu. De tager forskellige emner op, teknologiske emner op, som de er blevet præsenteret i medierne. Så for eksempel, hvis du tager, man kunne tage iRobot op, for eksempel, og så kunne de tale om den, og så sige, hvordan passer den ind i den teknologi, der findes i virkeligheden, og hvordan det er der. Så det laver sådan en sammenkædning mellem de 2 ting. Mellem hvordan teknologi egentlig fungerer i virkeligheden, og hvordan den præsenteres i medier. Fedt. Ja. Det lyder vildt spændende. Det vil vi anbefale. Og så har vi jo en kollektiv liste over nærende aktiviteter. Fordi når vi er deprimeret eller nede, så er vi meget ukreative. Og vi har brug for at gøre noget anderledes, end det vi måske går og overbeviser os selv om, at vi kan overskue. Ja. Vi bliver nødt til at få gang i aktiveringsapparatet og komme ud af døren, lave noget, nære os med forskellige ting. Og derfor så opfordrer jeg altid lytterne til, at de laver en liste over de lystbetonede aktiviteter, så de har en idéliste til depressionen eller de dårlige dage. Og det må meget gerne være på en 40-50 forskellige ting. Så man har det at vælge imellem. Ja, altså man gider ikke altid det samme lige meget hvad. Nej. Lige præcis. Men også fordi, at hippocampus, hukommelsescenteret, det hele er kollapset, hvis vi har en svær depression. Vi har ikke lyst til noget, og vi kan ikke komme i tanke om noget. Så derfor skal vi helst have noget foran os. Så når den her sæson er overstået, så samler jeg det hele i en liste med alle gæsternes lystbetonede aktiviteter. Det er en fremragende idé. Altså nærende aktiviteter, som gør, at I kan løfte jer selv op på en dårlig dag. Hvad er det? Jamen, det er meget klassisk for mig, tror jeg. Jeg kan godt lide at træne. Ja. Og jeg træner CrossFit. Jeg har trænet almindelig styrketræning i årevis, men jeg får noget specielt ud af at være sammen med andre mennesker og tæske min krop igennem. Især efter vi blev for gamle til at spille amerikansk fodbold. Ja, amerikansk fodbold var det, der gjorde det til tidligere, men det kan jeg fysisk. Vores store kærlighedsaffære. Ja, det var faktisk sådan, vi mødte hinanden til ved at spille amerikansk fodbold sammen.
Det kan vi ikke holde til længere. Nu er vi blevet gamle, knæene og ryggen kan ikke holde til det. Men den fysiske udfoldelse, det gør det. Men nogle gange, så kan det godt være for stor en mundfuld at skulle pakke alt træningstøj og gå hele vejen ned i træningscenteret og konfronteres med alle mulige andre mennesker. Så jeg har faktisk på det sidste, hvor jeg troede aldrig, jeg skulle jeg deler mig heller ikke. Løbesko på og ud af døren. Yes. Det tager 5 minutter at blive parat. Du behøver ikke diskutere med dit ego, om du har lyst eller ej. Det er så nemt. Ja, ikke? rigtigt. Og det er ikke sjovt undervejs, men man har det godt bagefter. Ja, jeg er enig. Altså jeg er stadigvæk på det punkt, rent løbemæssigt, at jeg skal tvinge mig selv hele vejen til at sige, okay, men jeg vil løbe 5 km, og jeg vil løbe 5 km uden at stoppe overhovedet. Men du er heller ikke kommet til det, hvor du synes, det er sjovt. Altså det er ikke på den måde, det er fordi, du skal have nogle effekter ud af det, ikke? Nej, altså. Præcis. Men når jeg er færdig med at løbe, så har jeg det godt. Så du gætter jeg på. Du kan godt lide at tømme dit hoved ved at komme ned i kroppen. Ja. Du kan godt lide de smertehormoner, der måtte komme. Og endorfinerne, det smertestillende, og så oxytocinet bagefter. Ja. Fedt. Det hjælper mig. Og det er også skide god idé at få den ekstra energi ud, for det er jo ofte den ekstra energi, og tankerne hænger jo sammen, når vi grubler. Man mærker også sin krop meget bedre. For, altså nogle gange, så kan man have den der fornemmelse af, at man ligger i sin seng, og man ikke rigtig kan mærke dynen, der ligger ovenpå en. Men hvis man er træt, og man har ondt, og man har brugt sine muskler, så kan man godt mærke den. Ja, så bliver man mindet om, at den stadig er der. Ja. Hvad med dig, Christoffer? Jamen, jeg har også trænet meget gennem tiden. Det er ikke blevet så meget her på det sidste. Jeg skal også tilbage til CrossFit, nu hvor de er åbnet igen. Okay. Men jeg vil hellere tage et andet eksempel. Når jeg virkelig er derhen, hvor jeg ikke kan finde på andet, og man så er blevet lidt træt, lidt stresset, lidt småt med, hvad det er, så er det lyd. Jeg har en rimelig stor samling af høretelefoner efterhånden, af alle mulige forskellige typer musik, fordi hvad er der forskellige dele af spektret og sådan noget. Ja. Så tager jeg hunden, og så går jeg en tur. Og jamen, sommeren er det ikke det store problem med humøret, men nogle gange vinter kan godt være lidt hård og sådan noget der. Så kan jeg faktisk godt lide at gå i skoven i bælragende mørke med hunden, og så enten et eller andet musik, tordnende, eller noget podcast i ørerne. Og så ved jeg, at min hund går lige omkring mig, og så vader jeg igennem mørket. Og så forsvinder verden, og så forsvinder alle de tanker. Så man kan nærmest kalde det en eller anden form for, hvad er de der deprivationskamre. Jamen, du bliver samtidig stimuleret. Altså, jeg ville blive bange, hvis det var mig, der gjorde det. Ja. Der er en lille forskel der, fordi du er en lille kvinde. Det står for en 100 kilos mand. Med en hund. Og med en hund med sig. Det er så en corgi, ikke? Så jeg ved ikke rigtigt, hvis de ser den så. Men stadigvæk, ikke? Altså, du vil være bange ved at gå ude i en mørk skov, ikke? Altså, hverken Christoffer og jeg vil nødvendigvis være bange for at gå ude i en mørk skov. Nej, overhovedet ikke. Jeg har gjort det hele mit liv, som da jeg kommer fra Nordsjælland af, så jeg var vant til at rende rundt udenfor i mørket. Men jeg kan godt lide den der, at fjerne nogle af sanserne, og så bare beholde de enkelte af dem. Fuld fokus på en enkelt. Fuld fokus på en enkelt, og det er bare hørelsen. For mig, der minder det mig om, når man dykker. Det tør jeg jo så ikke, fordi der er en haj derude med mit navn på. Same. Sådan har jeg det også. Søer, swimmingpools, whatever. Ja. Okay. Der er spækhugger i bunden af det dybe på en swimmingpool. Men det jeg tænker var, at der vender vi også sanserne op og ned. Altså vi er vægtløse, der er koldt, det er tungt, det er let, vi skal slappe af samtidig, og så er der andre væsener omkring os. Ja, du gav mig kuldegysning. En af dem er en haj. Jeg kunne gøre en True podcast vært lidt bange. Det er lidt stolt af. Jeg fik faktisk kuldegysning. Vi har alle sammen triggers. Min har finder. Men jo, det er en fantastisk måde at gøre det på. Mega god idé. Jeg tror, der er rigtig mange derude, der hører podcast og går lange ture samtidig. Det kender jeg i hvert fald fra mange af de klienter, jeg har med stress. Tusind tak, fordi I kom. Jeg vil gerne lige give lytterne en chance for, at de kan finde jeres podcast, fordi nu er de garanteret blevet møgsultne efter den. Det vil vi da håbe, og det er godt, du spørger, fordi det er ikke så nemt faktisk i virkeligheden, fordi vi har lavet nogle forskellige beslutninger undervejs. Ikke? Vi har en hel masse afsnit, der ligger frit tilgængeligt på Apple Podcasts. I går, der er 45 afsnit. Der ligger på Apple Podcast, eller hvis du har en Android-telefon, så den podcast-app, du nu bruger. Og så har vi yderligere næsten 40 afsnit, der ligger på Demo. Så vi har 85 afsnit i alt. Hold da op. Ja, vi er rimelig produktive. Det er sejt. Og jeres podcast hedder På Stribe, og det gør den begge steder. Den hedder På Stribe, din serie om rotter podcast.
din seriemorder på. Ja, det vil sige, men på stribe er vi gået over til, eftersom vi begynder at snakke om kulte og uskyldige dømte og alt muligt andet. Så bare på stribe. Men man har lært jer at kende, så man jo ved, det, hvilken verden det er. Og tak til vores lyttere for at være med på Instagram og Facebook og sådan noget. Det er fantastisk. Der er mange af dem, der bare skriver de sjoveste ting. De finder også nogle ting, vi ikke er klar over. Ja, absolut. Og sætter os på arbejde. Men I kan ikke også snakke om ham eller hende, og vi så tænker, den har jeg sgu aldrig set før. Så find os på Facebook. Ja. Hvad hedder jeres Instagram og Facebook? På stribe. På stribe. Perfekt. Det er så nemt. Tusind tak, fordi I kom. Selv tak. Og Selv tak. jeg håber ikke, at vi har skræmt nogle lyttere væk. Og ellers så har de fået sig et godt gys. Ja. Ja. Og det er jo netop det, der er pointen med dagens podcast. Så tak fordi I vil være med i mit lille studie af, hvorfor vi egentlig fascineres af det allermørkeste.